Yes. Velkommen til den her video. Jeg vil gerne unboxe den her Minimark, eller hvad hedder det? Mini-brands, lad os man sige. Men jeg købte den før, fordi jeg så den. Jeg har set over alt på TikTok. Du skal lige selv se, om det er noget spændende til. Yes. Vi skal den her. Det ser sådan ud, og der er 5 små ting i den her. Så jeg er spændende på at se, hvad det er. Sådan der. Der skal man. Er der også mere plastik her på? Der var den. Okay. Der er 5 ting. Jo. Så jeg tænker, at vi starter ud med den her. Den første. Se hvad vi får. Jeg ved ikke lige helt, hvad det er. Men skal man bare få sådan noget mad. Produkt. Okay. Så tager vi den anden. Men prøv at se de her billeder. Men jeg ender ikke med det. Men hvis du ved hvad det er, så skriv kommentar. Så tager vi den her. Jeg tager en tredje. Nå. Det er sådan en håndsæbe. Det vil bare se, hvad det er. Men igen, hvis du ved, hvad det er, så skriv kommentar. Og den er gennemsnit. Man har 2. Så er det nummer 4. Får man en money. Nice. Og er der mere? Jeg ved ikke hvad det er, men det ser bare ret nice. Så er der bare en sæde her, eller papir her, som jeg tror man kan få i den her forskellige. Hvor den sidste. Amen. Fix. Jeg fik ikke nogen pindskab. Jeg tror at alt det her til produkt jeg fik, det var nogle fra USA, eller de produkter har jeg aldrig set i Danmark. Men tak for det så med. Husk at like videoen og subscribe. Vi vil gerne have flere videoer af dem her. Skriv kommentarer.